Hej, det er Allan. Jeg fik at vide, da jeg havde lavet den sidste vejledning, at folk vil gerne høre min gyldne stemme. Så derfor så er det nu med lyd på. Jeg vil vise redigering. Sådan en mere eller mindre standardredigering af et af mine billeder. Indimellem vil I opleve, at det kører lidt langsomt, og det er simpelthen fordi filen den er rimelig stor. Den kommer fra et D800, så det er rimelig stort. Jeg vil lige fjerne det overlay, som der lå på. Og så vil jeg skaffe mig lidt plads på skærmen. Og jeg starter som regel altid nedefra, fordi det giver nogle fordele, hvis man har mange billeder og redigere. Jeg sørger for at få tilrettet efter mit objektiv, og så vælger jeg en kalibrering. De her kalibreringer, de svarer til de fremkaldelser, der sker i kameraet, når man optager på forskellige programmer og laver JPG-filer. Jeg vælger som regel altid den her standardindstilling. Og så er det ligesom bragt i orden. Altså de andre toninger og farver, så noget det venter jeg lidt med. Så kan man med fordel også sørge for at få valgt en hvidbalance, og der kan man jo prøve sig frem og vælge den, som man synes giver den bedste toning. En anden mulighed er også at gå på jagt efter noget i billedet, som man ved er en grå farve. Og en grå farve i denne her pipette, det er en farve, hvor de tre talværdier mere eller mindre er lige store, og helst omkring 50. Jeg vil lige gå tilbage i min hvidbalance, og så se om jeg ikke skulle kunne finde en farve, der er så der rimelig grå. Og den har jeg her. Se, det der så er fordelen ved at have lavet de her sådan mere eller mindre standardting, som man kunne forestille sig skulle laves på alle billeder, det er, at man så hernede kan vælge flere billeder, og så synkronisere det til dem alle sammen. Men jeg har kun et, så det kan jeg så ikke vise jer. Nå, det jeg så går efter, det er så selvfølgelig at få et histogram, der er jævnt fordelt over hele skalaen. Og der kan man jo prøve at regulere lidt på eksponeringen. Og så kan man, hvis der er nogle skyggeområder, man gerne vil have frem, eller så kan man tilføje det, eller hæve dem sådan med denne slider her. Det næste man skal sørge for, det er også at man bruger hele spektret. Det vil sige at vi har et histogram der går fra de lyse og helt ned til de mørke områder, og det bruger man de her to slides til. Vi ved at heroppe der bliver der indikeret, hvis vi har i den ende her nogle højlys som simpelthen brænder ud, eller nogle områder som er helt sorte. Det jeg går efter, det er at trække kurven, så vi lige præcis rammer de to områder. I kan se, hvis jeg trækker i slideren her for den hvide, så markerer den grønt deroppe, og hvis jeg så stille og roligt lige trækker den til venstre igen, så ved jeg nu, at nu har jeg noget, der er helt hvidt. Man kan også holde alt-knappen nede, imens man trækker, og så kan man se de udbrændte områder, dem kan man se som hvide klatter, og der gælder det så om, at man næsten ikke har noget på sit billede. Tilsvarende kan man gøre det med de sorte områder. Det gør ikke så meget, der er noget, der er helt sort. Så derfor så trækker jeg den der, og så siger jeg, okay, det er fint, det gør ikke noget, det er sort derovre for eksempel. Så nu har jeg fået en dels en god kontrast i billedet, og dels også sikret mig, at hele histogrammet er repræsenteret. Jeg giver den lidt vibrant, som er lidt mætning af farverne, og
på sådan nogle billeder af natur og for den sags skyld også arkitektur, der er Clarity rigtig godt til at ligesom at trække nogle detaljer ud af det. Så tror jeg lige, at jeg vil have bragt mit udsnit i orden. Det er jo sådan, at man skal jo efter sådan nogle design hvad det her retningslinjer, skal man helst have de vigtigste dele til at ligge i skæringspunkterne. Men sådan nogle regler, de er jo til for at brydes. Jeg vil helst have det her nede fjernet, og jeg prøver lige at trække herover og så siger det er til. Og så kan man jo overveje, om man vil gå lidt tættere på her. Klikker OK. Nå, så skal vi til at redigere lidt i det. Det er jo helt klart, at det er dyrt det her, der er det vigtige, så hvis vi kan fjerne noget af baggrunden, så vil det være rigtig, rigtig godt. Og til det, der bruger jeg det radiale filter her. Jeg trækker ud over, og jeg nulstiller det lige. Jeg holder alt nede og trykker reset. Og så drejer jeg det ved at holde den herover. Så siger jeg, men nu har jeg det vigtige inde i filteret, og så prøver jeg at køre eksponeringen lidt ned. Og der vil I kunne se, at den laver sådan set vignetter rundt om det radiale filter. Hernede, der kan man invertere, så den gør det omvendte, men det var jo ikke det, jeg ville. Og fædder, der kan man gøre det, hvor hårdt eller blød den skal lave udtoningen. Jeg er tilfreds med det. Og så kan vi sige, det deroppe, det generer mig altså lidt. Jeg vil lige bruge det her Spot Removal Tool, og så lige få det ud af verden. Lige nu står den på klone, det vil sige, den kopierer baggrunden. Jeg kunne også prøve med hele, men der kan I se, at den trækker lidt frem for baggrunden, så jeg vælger en klone og klone det. Så er det ude af verden. Jeg synes stadigvæk, at det er lidt for tydeligt i baggrunden, så nu vil jeg lige prøve det graduerede filter, og jeg holder alt nede og trykker på reset og trækker et filter ud her. Og ligesom med det radiale, så vil jeg lige prøve radiale filter, så vil jeg lige prøve at køre eksponeringen lidt ned. Så ser det vist pænt ud. Så kan man sige, at jeg sagde før, at Clarity, det er altid godt til at trække detaljer frem, og jeg kunne egentlig godt tænke mig nogle flere detaljer i det her område, så hvis jeg lige bruger penslen her, og så prøver at male med lidt Clarity. Jeg kan altid ændre på det her, når jeg har malet, men for lige at se, hvad jeg maler, så giver jeg den lige, måske for mig, det skal jeg ikke kunne sige, og så prøver at male på det, hvor jeg gerne vil have detaljerne til at trække frem af, måske også lidt af det her. Og så kan man jo prøve at give den mere eller mindre, til man synes, det er passende. Så er jeg efterhånden ved at være godt tilfreds. Så vil jeg lige kigge på detaljerne i øjet, fordi I kan se, at jeg har bragt noget støj frem, at jeg har givet noget clarity og sådan noget, men det kan jeg da råde for. Måske skulle man lige prøve at se, om man kunne give øjet en ekstra tand, og der er det jo sådan, at der ligger jo faktisk en iris forbedring hernede, som man kan bruge til retouchering. Jeg kan prøve lige at male med den på øjet og se, om det giver noget. Og det giver en lille smule. Så er der sådan set kun støj tilbage og lige at få skarphed, og det ordner man hernede i. Nej, jeg tror lige, jeg vil prøve at kigge på den grønne farve her. Det grønne er den ikke, der er nok lidt gul i den, men man kunne måske lige give den lidt ekstra. Og til det så går jeg ind i det der her hue,
og trykker på det her adjustment her, så kan jeg her ved at markere et sted, hvor der er grønt, trække opad, og så ligesom få gøre den grønne farve tydelig, og I kan se, det er ganske rigtigt, der var altså også lidt gult i. Jeg kunne manuelt have rettet på den grønne, men så havde jeg ikke fået justeret den gule. Og så var det lige støjen, vi skulle have ordnet her til sidst, og se, der blev den først tydelig, og det er fordi, det er en stor fil. Så vil jeg lige gå i detail, og i luminance, godt udgangspunkt er en 20-25 stykker. Nu ser vi lige, der nåede støjreduktionen igennem hele billedet. Og så siger jeg, jamen, det er fint. Og så vil jeg lige stille skarp. Og der, i stedet for at gøre hele billedet skarpt, så er det en god idé at bruge en maske. Jeg holder alt-tasten nede, imens jeg trækker i masken her, så kan jeg se, hvad jeg arbejder med. Og det er sådan, alt det der er hvidt, det er det, der bliver gjort skarpt. Og der er jo ingen grund til at gøre andet end lige dyrt skarpt, og måske lige et par detaljer i baggrunden, så jeg trækker den her til. Og så giver jeg den noget skarphed her. Og jeg hørte en fortælle på nettet, at han havde sin egen formel, at hvis man tog amount på sharpening og lagde sammen med luminance, så må det ikke komme over 100. Så det kunne være en gylden regel, at hvis man nu for eksempel har 30 her, så kunne man køre sharpening op til 70. Jeg holder nu her og siger, at jeg er sådan set godt tilfreds med billedet. Og så vil jeg lige give den et finish touch med lidt vignette, så man ligesom får midten af billedet, centrum i billedet fremhævet. Og så er der vist ikke andet at sige, end at lad os se, hvordan billedet så ud før, og hvordan det ser ud nu. Og det kan man da kalde en forbedring. God fornøjelse.